Hver dag arbejder BUPL Nordsjællands tillidsrepræsentanter og ansatte med at styrke dit fag og din profession. Fagforeningen arrangerer både gratis konferencer om faglige temaer og kurser til en fordelagtig pris for medlemmer af BUPL. Fagforeningen arbejder også på det helt konkrete niveau med at forhandle vilkår igennem, der sikrer dig som pædagog mulighed for at blive fagligt opdateret og rustet til tidens udfordringer. For eksempel da fagforeningen tog initiativ til et samarbejdsprojekt med Fredensborg Kommune om diplomuddannelse til alle pædagoger. Som udgangspunkt handlede det om at sikre pædagogerne den bedst mulige efteruddannelse med at afsætte de uddannelsesmidler, der var afsat. Og vi kan bringe efteruddannelse ind på et niveau, som diplomuddannelsen er, så er det klart, at vi kan komme til at snakke om kvalifikationsløn på en helt anden måde. På tidspunktet, hvor BUPL Nordsjælland tog initiativet over for Fredensborg Kommune, var der fokus på rekruttering og fastholdelse. Andelen af pædagoger på børneinstitutionerne var faldende, og der var brug for at fremstå som en attraktiv kommune at arbejde i, hvor fagligheden var i udvikling. Derfor var Fredensborg Kommune en oplagt samarbejdspartner for BUPL Nordsjælland. Jeg synes, det har givet den effekt, at der er en faglig fortrolighed, en stolthed, en troen på sig selv som pædagog. Jeg oplever en væsentlig større åbenhed i de institutioner, hvor jeg kan se, at der er rigtig mange, som er blevet uddannet. Åbenheden til at diskutere pædagogik, det vil sige, at man også er åben for, at der kommer konsulenter og diskuterer det her åbenhed for, at vi kan godt gøre tingene anderledes. På daginstitutionen Børneengen i Fredensborg Kommune oplever pædagogerne, at diplomuddannelsen har været med til at give dem et løft i dagligdagen. Det, at vi har fået en fælles viden, det synes jeg er guld værd. Jeg synes også, at folk er mere sikre, blandt andet også i forældresamarbejde. At man vil altid have brug for at blive opdateret. Der vil hele tiden, ellers så går vi jo stå. Det er nemmere at løfte og bringe noget videre, når man er flere, der har været et sted, når man kun står alene som en. Man har en viden nu, som så gør, at man måske lige handler anderledes. Jeg mener, at BUPL skal tage fat i ledelsen til at starte med, og for at få dem til at forstå vigtigheden af, at vi alle sammen bliver opkvalificeret igennem diplomuddannelsen. Jeg vil rose det her projekt for det samarbejde, der har været omkring det, og den frugt, man kan se, det bærer. Hver dag arbejder vi på at forbedre vilkårene for faget og professionen. Ved at være medlem af BUPL har du adgang til en masse arrangementer, hvor du får mulighed for at følge fagets udvikling og få indflydelse på fagforeningens arbejde. BUPL Nordsjælland, dit fællesskab for faget og professionen.